det gjorde du. Nå. Har du spillet, spørg om du spillet hele Vanilla? Jamen, den allerførste Vanilla. Nå, ja, det har du sagt. Nå. Nå. Okay. Det er så bare op. Jeg har 3 quests. Jeg har... 2. Okay, men det, ja, men det passer fint, fordi den ene, jeg har, det er en... En Palaquist, eller hvad? Nej, det er en Blacksmithing. Og jeg har 2, Return to Marleth og The Perfect Stout. Okay. Ja, og det har du også, eller? På both. Jeg har Shimmerweed, og så den der... Shimmerweed? Ja, yep, The Perfect Stout hedder den, men... Jeg kan lægge noget Shimmerweed. Ja, okay. Ja. Return to Marleth, godt. Ja, ja. Men kan du ikke lige buff Ølmot? Ja, det er godt. Jo. Yeah. Så, hvad hedder det, det er der lige, Ja, Freefall. Okay. Nu skal du ikke lige trække det vildeste mig op til at starte med. Du, jeg følger dig. Det er fordi, min økse, det er 1-45, så jeg kommer ikke til at ramme skid i første. Åh, ja, okay. 45 swings. Bare du ved det. Jo, tak. Så skal bare lige have nogle skød mig op til at starte. Ja. Ellers så kan du sidde og pille boogie, mens jeg lige bruger 8 minutter på at... Hvor hvilken vej skal vi? Over sneen. Oh. Across the snow. Der er min ind. Der er en ulækker. Golly. Og der er en min ind i grotten der, eller hvad? Ja. Nej, den gider jeg dog ikke godt nok. Gør den alder. Så du kan se, at jeg suger ikke op meget akro her. Nej, men jeg har faktisk... Jeg craftede jo en ward. Nå, så du skal have det samme problem. Eller en wand. Okay. På mit enchanting. Det kan være, du bare skal finde mig op og stå og hygge med, så. Så er jeg et wolfie. Nej, men det er alt. Altså, jeg skyder fucking hurtigt. Okay. Nu er der på 8. Fuck, den resist eller smadret. Ja. Det var lidt ærgerligt, hvis vi lige fandt et eller andet super rare mig op, og så kan vi bare rulle en knak. Hvilket. Okay. Hvad så? Bare this way. Jamen, vi skal også til den der fucking camp der. Meget lort i vejen. Jamen, det er fint nok. Jeg vil lige få trænet på vejen. Her kan jeg chunk. Chunk, du. Det er fint. Hey, come here, Bob. I fuck you up. Winterwolf. Winterwolfie. Winterwolfie. Det er top, det er lænden. What the fuck, hvorfor skyder jeg ikke? Come on, go lige. Ja, okay. Ja, nu er der 24. Jeg tror bare, vi tager den herfra. Chill Breeze Village. Chiller Breezer. Hmm. Er der en donkeren herom? En donkeren? Hvor mange miner her? Det er bare op. Er du derop? Der er en mine. Ja. Et eller andet sted her. Fuck. Jeg står lige ovenpå den. Er det en... Hvor er den under jorden, når den tror, den er her? Ja. Og der er 2 under jorden. Je ne parle pas de français. Jeg taler ikke fransk. What the fuck? Where are you going, Bob? Hvor vi skal hen? Er du gået op af her, eller? Nej, jeg går ned igen. Okay. Jeg laver en bubble butt, så. Bubble butt? Ja. Til min pæller. Oh, what the hell? Cougar.
Hvad du står fedt med? Skrabningsstøvlen. Ja. Nå, nå, min bedste. Ej, du er en barbe. Harry. Var det en bjørn, der parryede dig? Ja, med røven til. Det var rimelig flot, var det. Ja. Ninja bear. Nå, vi skal aflevere den derovre, ikke? Jo. Ja, men det var det. Ja, dem. Okay, prepare. I'm done. Hvad så? Where to go, Mr. Questy? Har vi jo egentlig kun én quest. Giv mig weed. Ja, vi skal op og collect. Jeg kan mange tilbage på kortet, kan jeg godt se. Jeg går ud fra det her. Vi skal op og collect noget weed. Jamen, det er ikke, er det ikke de der rødne trolde? Jo, det er sådan en trolleby. En trolleby. Sidste gang jeg spillede Dorfy, der tror jeg, der er døde, der er lavet det. Nå, det er deroppe. Jeg kan se, der er en bro, der går over deroppe. Vi ser oppe i bjergene. Prøv at kigge op. Hvad? Prøv at kigge op. Der var jeg står og kigger hen. Prøv at kigge op. Kan du ikke se, der er en bro? Der er faktisk en quest deroppe. Ja, men det er ikke lige en, vi har nu, eller? Det er tæt, men den er bare lidt høj level. Jeg kan prøve. Jeg er ybergeared nu. Du er jo best healer i EU. Det må jeg være. Ja. Undrer mig om vi kunne få en Deadminds gruppe til når vi bliver højere level. Altså det skal jeg til at tank, det gider ikke. Det behøves du ikke. Hvem skal så gøre det godt nu? Så skal en anden gøre det. Ja. Jeg kan ikke finde ud af at tank. I never tank in my fuck. Okay, jeg tror det er fucking svært at tank som Pelle. Du har ikke noget taunt, så jeg tror, at du er rimelig sikker. Det er kun en wall. What the fuck? Kan vi ikke bare gå den her vej? Så kan vi skal op der. Nej, men jeg prøver bare at tage et shortcut. Jeg ved ikke, og jeg ved ikke, når man kommer op. Det er, er det ikke den der bjergkamp derovre? Jeg ved faktisk ikke, hvordan man kommer op. Nå, kan vi prøve at gå den her vej rundt? Ja, jeg prøver at gå den her vej. Det er ikke der i hvert fald. Er det ikke? Det ser det ikke ud til. Der er sådan en kløft hernede. Jeg kan bare sætte en quest op på toppen af bjerget. Kom du op eller? Nej, jeg kan bare sætte en quest op i toppen. Nå. Men jeg ved ikke, hvordan kommer op. Dem du kan tage, jo. Ja. Okay. Der er også en mine deroppe. Vi skal gøre det endnu mere interessant. Prøv lige fra den anden side her. Prøv hvordan fan vi kommer op. Jamen det er det bare prøv fra den anden side til at starte med. This way. Så det er bare sådan en quest også ud af det blå. Nå, jeg tror godt, at det er noget med en eller anden yeti, som er hernede nemlig. Jeg tror faktisk, det er den her vej. Der er noget Alliance Guide her. Ja, ja, det er den her vej. No hanky panky. Er det herovre? Ja, ja. Fikser du? If you can't get up, always try the other way. Bare fedt. Oh. Der står Svend Erik, sgu da. Ja. Retrieve Thunder Magritte's dried meats from the stolen meat locker. Okay. Good thing, pal. Og der står en kønt der. Undre. Jeg gætter på det hernede et eller andet sted. Var det ikke det? Åh, der er en grotte hernede. Ja, der er en eller anden yeti. Ja. Han har stjålet hans mad. Ja. Vi skal Avengers Sevenfold. Men du kan du hører mig fint nok, eller? Ja, du er faktisk rimelig nice niveau lige nu. Okay. Og oh, det her, det er en fucking elite, mand. Er det? Ja, han er elite, level 11, ham der. Ja, hvordan gør vi det? Vi skal det der, hvad står der i quest? Vi skal faktisk ikke engang slå ham ihjel, vi skal bare samle det op, der står bag ham. Okay. Jamen, kunne man for eksempel den, jeg lokker til at starte med, så kan du ind og hente den, og så omvendt bagefter. Skal vi prøve at flake ham, eller hvad? Det tror jeg ikke, det skal vi bagefter. Du bare vente på en respawn. Nej, det er ikke den quest, det er på den anden side. Jo, men det kan vi godt prøve. Okay, fuck it. Jamen, prøv at vente lidt. Hvad vil du? Jeg vil... Prøv at flække ham. Jeg vil pulle ham. Okay, prøv. Okay. Oh, fuck. Han har meget liv.
heal, så kan jeg stunne ham. Jeg kan sagtens heal ham. Eller jeg kan sagtens heal mig selv. Hvor er det bobblebot derude af dig? Ej, han resister mit lort, den kund. Nice. Lad mig så, når mig tager aggroen, så chill dit det bedste. Ja. Hvad er cooldown på din hodge? Ja. Nice. Åh, han giver meget XP, mand. Ja, 124 eller sådan noget. Mellem op giver 30. Jeg tror faktisk, det var noget med, at man skulle lukke ham ud, men det kan du ikke huske forkert. Er du ved at samle den op? Ja. Yes. Jeg er ikke sikker på, at man kunne solo ud af dem, til du. Jeg tror ikke, det er meningen, at man skulle slå mig ihjel. Nej, det tror jeg ikke, det var det, jeg sagde til dig. Men nu fik vi ham nakket alligevel. Hvad er cool lampen på? Det skal vi nemlig nu her bagefter. Hvad? Jeg fik da den her egentlig. Kan du bruge en, der har 9 armer og en Altså en cloak? Ja. Nej. Eller det kan jeg godt, men det er med én armer. Ja, han gav droppet faktisk en, der gav 12. Oh, what? Fuck til mig, han giver mig faktisk bedre, bedre braces. Jeg har bedre mittens. Og det er det? Ja, så skal vi bare ned igen. Kan vi, tror vi kan overleve det fald her? Jeg kan godt, jeg er ikke sikker på, at du kan. Gør det. Okay. Au, det er det gode. Åh. Gør lidt næs. Nøbi. Nå, du kan ignorere fall damage. Ja, den ignorerer al damage. Nå. Al damage. Al damage. Ja. Al damage og al står der. What? You're protected from all physical attacks and spells for 6 seconds. But during that time, you cannot attack or use physical ability. Så det er bare bubble? Det er bare bubble bot og så heal. Okay. Yeah. Classic shit. Bubble boot. Nu er det shimmerweed fun. Shimmer me? Shimmerweed. A.K.A. Dope. Dope. Høj. Hvad? Yes. Hvad er det? Der er en dude herovre. Hey, det er en fisherman. Vi kan ikke lade fiske endnu, kan vi? Fisherman? Er der sådan en fiskeegner herovre? Jo, men jeg har allerede lært fishing. Okay. Kan vi lære det allerede nu, eller? Ja. Okay, det gør lige, hvad det er. Lær ned på bunden af havet der. Hvad tror du? Jeg ved ikke, du står og hugger i eller andet. Jeg vil vaske min fede dværge i lem. Det er dværgskæg. Ja, selvfølgelig, og det skal vaskes i isvand. Eneste måde, du skal strukturere. Ja. Ej, der var jo nok en mine. Tror du ikke? Jo. Jeg vil lige over til Spanierka. Hva? How are you? Train me, please. Fuck, den der grimt tøj, jeg er på. Okay. Hvor er du henne, Bob? Nå, der. Jeg er på vej op og op til dem, der er ikke op. Nej, det var det, jeg ville til at sige sidste gang. De gør nas, eller hvad? Dengang jeg spillede Dorf, det var der, jeg døde første gang. Så også alene. Ui. Ej, Mountaineer chest piece, det er for at skrald. Hvad nu? At bare noget armor, der var ret dårligt. Åh, det var en fejl, jeg ikke mener, jeg var bubble mig selv. Eller power chill. Bubble buttede du dig selv. Frostmane Seer. Hvad er det, du flækkede der? Bjørn, jeg fik aqua, jeg flyver ved at ordne mit fish. Du kan bare se, jeg fik bare randomly XP eller noget. Ja, det var dejligt, var det? Ja. Det var en gavebrud. Du var... Åh, det ligger der, han warned mig. Med det statsminister, der delte gaver ud for andre menneskers penge til dig. Ja, der er flere venster deroppe. Ja, jeg kan også se dem. Og du vælter bare i mineraler lige nu. Ja. Jeg kommer til at blive en rich mob. I'm gonna be a rich dwarf. Dwarf. I like the mining. Jeg kan se, der er en eller anden svens derovre. Nå, det er der. Hvad mener du, ikke en svens? Ej, du har bare sådan weirdo, altså her i vanilla, når man ikke har nogen add-on, så er du bare sådan en anden. I'm not a swans. En weirdo dims. Killer du igennem? Ja, oh fuck, nu kommer der en mere.
du en bob. Healede han lige? Ej, han kastede et eller andet lort på mig. Ja, og du får selvfølgelig Celine inden. Nice. Giv mig snask. Shimmerkont. Han går lige derop. Lækker. Han siger, at Jim har også syge fisu i judo. Hey, fuck. Han slanger troll language. Jeg er rimelig god drop rate indtil videre. What the fuck? Så snakker ham der engelsk bagefter. Weak. Jeg tror også bare, det er nemmere at bruge warned. Ja, det er jo bare død her. Det virker... Der er bare en morder og en åbenbart. Det er ikke åbenbart. Der skulle være too low level. Jeg har 5. Hvor mange har du? Jeg har 5 også. Okay. Eller også 5 hedder det vel. Også 5. Ikke 5 også. Også 5. 5 også. Jeg kommer. Han er i range nu. Jeg har 6 nu. Me not. Er du me not? Bagefter lige en stund. Men hvor skal vi hen bagefter? Der skal vi bare over til Vi skal tilbage til Marlop. Så må vi få en nu skal du hen og aflevere en pakke hen ved ham der. Der er meget traveling i hvert fald. Ja. Vent, den der gamle hammer du har, hvor har du stadigvæk den? Den der hammer. Den der ethåndshammer hammer, ja, du fik her, den er rare dengang. Ja, den solgte. Ej. Hvorfor? Jeg var da brugt den. Hvorfor? Jeg har en grå hammer selv. No. Men det kan jeg bruge så meget mil i, så det gør ikke så meget. Oh, hammer. Ja, mit mil i våben, jeg har en hammer også. Men det bliver 4 hammer. Fuck, der er 3 mine her. Men jeg har en warn, så det gør sgu ikke så meget. Der kommer en guard dernede. Jamen, der står en anden homo, eller sorry, der står en anden... Jeg kan tage ham guarden, go. Står en anden homo sapien. Ja. Som så er en troll. Homoseksuel, non-binær troll. Ja. Okay. Ja du, Jim, er de grimme rare? No, det ved jeg. Her, okay. Loot ham. Ja, det har jeg gjort, der var ikke noget. Eller du lootede, så var der ikke noget. Jeg går ud fra, at det er dog så smart lavet, så er det vanilla. Jamen, hvis jeg looter noget, og der er en quest der item til dig, så kan du også loot ham bagefter. Ja, præcis. Det var ret meget lort der, faktisk. Jeg tager bare ham her herovre. Hvad, han var ligeglad med at putte Shadowwood Pain på ham? What the fuck? Altså, han gik bare videre. Og han er glitched ham der. Der er ikke nogen, der gider mine her. Det forstår jeg egentlig godt med alt det her fucking akro, man kan få. Fik du ham, eller? Nej, han kommer her. Han kommer der, han er galt på dig. Ja. Fuck. Men udover det, så mener jeg faktisk, at du mine... Out the hell? Ja. That's not a party. Det er bare lyn. Okay, du akro lige hele pisset der. Ja, det ved jeg godt, men det var nok for at hjælpe dig. Fuck. Vi kan godt tage det. Ja, selvfølgelig. Altså, du har akro for en af dem. Der er akkurat 2 af dem. Okay. Jeg er nødt til at bruge en pot her. Nej, der er kraft om en tredje også. Løb. Heal mig selv. Jamen, jeg kommer. Kom. Du har akkurat 2, bare løb. What the fuck? Jeg har nappet en, jeg kommer og hjælper dig. Jeg napper en mere, så har du kun en. Jeg har akkurat en, giv mig om det. Fuck det. Sådan, nu var der kun en tilbage. Kraft om jeg godt, jeg er en priest, mand. Pelle power. Jeg healede mig sådan selv 3 gange, 2 gange eller sådan noget. Holy shit, man. Men så kan du godt forstå måske lidt, hvorfor jeg døde alligevel dengang. Fordi jeg var en idiot, men... Det var first death. Næsten first death, det der. Ja. Men... Jeg vil gerne have den der water barrel der. Åh, oh, ja. Jeg tror faktisk, jeg har den nu, men der er lige 2 miner. Ja. Det er... Nej. Jeg kan godt gå ind. Det er fint, at vi får mere XP at dræbe dem jo. Ja, der er klot, måske. Det er nogle gode klot mobs. Ja. Yes. Hvad er det her? Jeg lige dyrke udsigten her. Ah, what the fuck, fik jeg akkurat. Nej, det er ikke alligevel.
skygge udsigten til en trollerøv. Okay. Og så løber jeg tilbage, der er en mine herovre. Du er, jeg går ud fra, at du kan... Vent, hvor meget koster en stack kover? Kover? Kover over. Hvis der overhovedet er noget business i AH lige nu. Det tror jeg ikke, det er grej med. Umiddelbart går ud fra, at der ikke er. Ej, det er nok også jeg ved ikke, om du kan komme ned her, men jeg bobblebotter lige. Jeg tror, det er bedre, du bruger det på at level dit blacksmithing. Jeg kan ikke mine, når jeg har det lort. Men du kan gøre noget som helst. Jeg ved ikke, om du kan komme ned der. Det kan jeg godt. Ah, fuck man, så er der flere miner der. Kæft, der er mange miner her. Ja, det er helt vildt. Jeg kan også huske det fra, da jeg levelede en warrior. Jeg kan bare fise tilbage, hvis der så kommer. Ja, det er bare rart at kigge på det. Jamen, det må du gerne. Jeg troede bare, det var nøje. Nej. Der er to miner mere, jeg ved ikke, om jeg kan få. Jeg ved, at vi bliver stærkere, hvis du får mere range, så du kan craft mere shit. Jo. Pik. Hvad er der? Jeg ved ikke, hvor fanden den mine der, den var der sgu ikke før. Nederen. Var du OCD? Lige siddet en. Jamen, det var, jeg synes ikke, den var der, hvor jeg håbede ned. Men selvfølgelig, de respawner nok. Jeg har en eller anden teori om, hver gang du tager ind i et område, så spawner du den. Der er et princip, du også nødt til at acceptere, det er, at du kan ikke få alle miner. Det kan jeg ikke. Can't accept. Unaccept. Når du er på vej op og tage den, eller hvad? Hvad, skal du have hjælp, eller hvad? Nej. Jeg gider ikke, så skal jeg til at løbe hele vejen op igen. Du kommer til at få en masse, selv i det næste område. Ja, det er fuld af cover. Gun Road er også fuld af cover. Man kommer til at sukke efter... Altså, ja. Hvor rendte du egentlig hen, er? Gik på kortet. Jamen, hvorfor skal du derhen? Det var aflevere questen. Nå, det er der, hvor vi skal det, eller? Ja. Jeg kan ikke se. Det er derfor, jeg foreslog, at du fik add-ons, så du selv kan følge med. Kommer du? Du er buff. Du er lille og fed. Ja. Ligesom mig. Ja. The Dwarven Way. Tak for at buff. Det var så lidt. Dwarves, de er faktisk de eneste racer, der spiller, har en dunk. Hvad? Jeg har en dunk bag skægget. Ja, det er beautiful. Fuck, kraft mine. De breeder de her miner under vandet. What's on your mind? What's on your mind? Be good. Det er så meget alt for godt til bord. Lav den i. Prøv lige at få din mic lidt tættere på, hvis du kan det. I'm rubbing it. Hmm. Var det ikke herovre et eller andet sted? Jo, det var bare... Det er muligt at gå lige, at det er det gider. Så lad os lige gå rundt om det. Hvad står der egentlig fedt med deroppe? Okay. Bitter med, jeg var over quest. Den var, den opdaterede bare ikke din position. Ja. Jeg er on the move lige nu. Jeg er on the run eller whatever. Hvad står der? Kan du få en fiskestange? Jamen det er bare en plaster, der bliver fyldt. Du kan også få en cooking recipe, jeg lige købt. Jeg troede fandme, jeg havde den recipe der. Jeg købte den der og lærte... Jeg købte en eller anden recipe der, jeg skulle lære fishing også. Ej, jeg vil gerne have en... Bare så jeg har den. Ja da. Nu du er her, så kan du lige få det klods, jeg har, hvor du har det. Jo. Hvorhen? Nå ja, jeg kan da sgu da også enchant dit lort. Hvad du vil... Bare så jeg kan level med din enchanting. Hvad du skal... Hvad skal du enchant? Du kan bare tage. Jeg kan... Så længe det er en spirit eller sådan noget, som... Det er faktisk 5 hitpoints. Okay. På hvad? På bracers. Okay. Ja. Sådan der. Jeg kan bare op. Hvad slet? Ja. 277 HP, man. Bare for at komme hjem med noget dust. Ja, fint nok. Yeah, there. What up? Hvad foreslår de i del? Come to tomorrow and get into.
Tak. Okay, grineren. Jeg lige enchanted mine braces, så får jeg nye braces. Nice. Then you can do it again. 8 arm. Og 9 arm og dæmmer. Jeg må godt disenchant noget, der er enchanted. Nej, ikke hvis det er godt. Okay. Nej. Okay, så skal vi tilbage til byen. Er det ikke bare HS? Hvor har du, der, hvor er du der, HS? Den når jeg fuck den er... Jo, den er i Thunderbrew Distillery. Og din er i Ironforge. Hvor fuck skal vi... Hva? Hvor skal vi afløbe det lort? Ja, vi skal bare Hearthstone, ja. Ja, nemlig. Nu skal vi over til den, øst, den østlige del af det her område. Ja. Vi skal over nok de der Trogs der. Jeg kan huske den der Trog Cave der. Er der en Priest Trainer? What's on your mind? Okay, jeg kan ikke få nogen. Stop af, man. Hvor fanden vil jeg have den overhovedet? Jeg har noget, der hedder Renew. Den er bare der. Den her. Vi kan aflevere en quest her et eller andet sted. Ja, hvor skal vi aflevere den? Vi skal aflevere den faktisk i Don Mor... eller hvad hedder det? Don Home? Lok Modan eller sådan noget, tror jeg. No. Men det gør vi ikke nu. Vi skal først klare det her område færdigt. Jamen, det er mærkeligt, det er ikke, hvorfor er der ikke nogen quest, der sender os? Jamen, det, jo, men det er fordi, den leader os herover af. Så tager vi questen op på vejen. Ja, ah, okay, så samler man noget op på vejen. Ja. I get it. Ja, jeg fik den her. Renew? Mm. Hvor meget healer den? 45 damage. Eller hit points. Den. Ja. Okay, go. Okay. Ja. Er du travlt? Jeg samler lige en quest op på vejen her. Hvad? Man kan ikke høre dig. Prøv lige at snakke. Du kommer til at mute dig selv igen. Prøv lige at trykke på den knap der. Samler du op? En quest. Oh.
Det er en elite quest. Fluffy hedder den her kanin. Du er selv for det, der er forgættet. Øj, vi får nogle rimelig nasty ting faktisk. Okay. Ja, gift, den køller. Ja. Og lige, vi venter med den. Level er han? Hold, og han er elite. Nej, jeg knipper. Ej, vi gør sgu ikke. Vi venter til level 10. Ja, vi venter til level 10, det kommer vi i om... Åh, bare... Hov. Vi kommer i level 10 hernede. Og den mine her. Thank you, Bob. Du den. I will. Bifty and mining. Hvad? Jeg har level 50 i mining. Ja, ja. Those blasted trucks. What can I do for you? Oh, den. Hvor er en cooking trainer her? Det ser ikke noget spændende. Goldboller. Goldboller. Hvad er goldbold? Ja. Der er to quests hernede. What can I do for you? Egentlig bare nok trucks. Så. Der var sådan en mining trainer herovre. Hvorhen står du? Herovre. Jamen, jeg er lige blevet 50, så det er lidt brugt. Huh. Journey, man. Ja, tak. Journey, man. Og der andre går lige her. Nope. Så er det bare nede og smadrer. Ja. Du var lige at buff. Godt, det er suminer, der er inde herovre. Jeg kan forestille mig, at det er sådan et sted som her, man dør første gang. Ain't got time to die, not here, Bob. Ain't got time to die. Cool truck quests, eh? What the fuck? Hvorfor er der en neutral truck der? Backbreaker. Det er en quest. Hvorfor han er friendly ham her? Hvad er det? Hitcrack. Jeg har level 12. Ja. Oh, hvad er det, en beatstick? En beatstick, den er bare noget lort. Mere og mere stå en ethåndsbånd. Åh nej. Vi skal ind i grotten. Der ligger en død gully der. Nej, du er en død blomst. Hvad, der er blomst, eller hvad? Død dår. Nå? Ja, du er en ødsbrug. Skal vi ind i grotten? Åh, det får på de andre, eller? Ja, vi skal nok 10 af de der... Uldgolger, der er en lige der. En ulækker. Oh, ja. En rockjaw ulækker. Kan der godt være en rare herinde? Er det det? Jeg ved ikke. Det kan godt være. Goldboy. Goldboy. Usmild. Fuck, de er grimme. Dropper linden, dog. Oh. Så scratchede sin røv ham der. Ja. Er han dygtig, eller hvad siger du? Aldrig. Nej, han skal dø for det. Hold exit. Ja, du buller bare op. Til højre
op, eller? Åh, oh, der er en vane derovre, hvis det er. Ja, det er fint. Jeg skal lige holde. Der er bare trylle ruller på ham. Ja, jeg skal lige have min sharpening stone på. Du får... Nej, nej, nej. Så må godt. Du var lige ved at pulle ham den anden, jo. Ja. What the fuck? Går, men jeg ved godt, du ikke var... Sådan noget, man. Ikke overdramatiseret eller noget, men... Det er 100% det her noob, der... Åh, jeg fandt en buks allerede havde, som var grønne. Grineren. Det er bare det, jeg ikke? Jo. Range dust. Ej, MS need malachite. Hvad betyder MS? Og så fandt jeg lige en malachite, lol. Jeg tror det er fordi, åh, oh, det er så dødt med de der items der, jo. Ja, 2k, go. Ja. Time is money. Hvad var det, jeg fik der? Lumberjack. Det er også det, jeg kommer i tanke om. Når jeg nakker dem her. Det er en business. Skull Thumper. Der er en rare derinde. Måske. Du er fedt. En rare spawn. Og nøjeren. Okay, lol, fik faktisk. Sådan en bodegaflade. Bodegaflade? Ja, det var sådan en, så jeg bare blå igennem du. Ja. En mere af de der gullier. Ja, han er her. Ud, eller? Vi skrider bare ud bagefter, gør vi. Vil du ikke have, der er en chest nede i bunden her? Åh, oh, jo, lad os bare tage det. Spørgsmålet var, om der er respawns i mellemtiden, så det finder vi ud. Wow, jeg fandt en øks. Oh, axe of the whale. 2 damage per second, jeg skal så være her. Ja, det har jeg også. Oh my fucking god, der er mange. Åh, oh, shit. Du var det et. Ja. Jeg selv. Du er altså også flade. Der står også nogen derinde til venstre, der står lige bagved. Åh. Oh. Ja. Lige helt bagefter. Men der var en god priest, der kunne give mig en renew. Kan jeg godt se. Crush, crush. Thank you.
suge chest. Okay. Du er bare sædvanlig skrald. Ja. Han mine de her op, så vi kan nok lige have to, gør det. No. Typisk. Af form. Åh, det var godt. Kalder mig ergoprisen. No inventories bro. Hvad? Inventories bro. Nå, så skal jeg begynde at bære. Jeg har alligevel, jeg har 6 pladser endnu. Det er fordi du har alt det fucking kover på dig. Jeg har lige noget cloth. Kan du ikke, du kan smelte det om, fordi så har du, så kan du lave en stack. Ja, true, men det kan jeg bare ikke lige. Du kan lave en stack af 20 jo. Ja, jeg har noget cloth til dig. Nice. Men det går stærkt, når jeg finder 2 diamanter og sådan noget. Jeg dinker efter om, Vi skal vist ud nu, skal vi ikke. Vi kan ikke komme den der vej ud, kan vi? Tror jeg ikke. Kan vi det godt, kan vi? Kan vi det? Nej. Kan vi ikke? Nå, vi kan prøve. Okay. Vi er der en rare. Hvad? Nej, det er ikke den her vej ud. Det er den dead end bare. Hvad hvis vi går herop til højre? Nå, der er ikke noget der, er fint nok. Nå, så skal... bare, det bliver bare endnu flere respawns og chancer, fordi vi ikke gider det mere og sådan. Ui. Det er forkert vej det der, homie. Der er noget, der er noget lort efter dig. Mm. Efter mig, siger du? Ja, ham der. Jeg tror bare, med dig. Ja. Ah. Hvad siger du? På sådan en bodega-flade der. Nå ja. Lidt mærkeligt, hvorfor jeg tog bare over dig. Det er fordi, du er en gay. Det er lidt cringe, faktisk. Det er lidt cringe. Det er fordi du har gået for langt væk, når jeg stod og skudt ned eller sådan noget. Ja. Men det er der jo kun noget, hvis vi kan gøre det begge to. Yes. Hvad laver du? Ved. Der er en klam en efter dig. Ja, det er bare, jeg er nok ingen grund til at dø. Jeg har nok dem, fordi de dropper linen. Ja. Eller burnt leather boots. Kom til at brække dig over linen, inden vi er færdig med. Ja, ja, men lige nu der er... Det er nok mere wool, der lige nu der savler jeg lidt over det. Ja, det ved jeg godt. Åh. Vi er helt done, er vi ikke? Om vi er done? Ja, med de quests der, ikke? Jo, vi skal bare afløbe dem lige nu. Jeg ved ikke, om det giver mere quest. What the fuck? Jump scare. Hvad var det? En home. Oh. Jeg har simpelthen prøvet at vagte den til en nakkamp. Det vil gerne, det er godt. Kom her. Det bliver pleased nu. Yes. Og vi fik XP for ham. Lol. What the fuck? Okay, det var rimelig... You got my attention. Boing. Oh, nice. Boing. Okay, der er faktisk ikke mere her. Nå, vi level 10 nu, så får vi en vores chapter 1 i vores class kampagne. Åh, jeg aner ikke, hvad jeg skal gå op i talent. Jeg gætter på, at du skal være Retribution. Er det ikke det, det hedder? Bare DPS, Palle. Ja. Det er vel improved blessing of mine. Jeg skal 100% være Shadow Priest. Tror ikke, det, det kan næsten ikke være andet end improved blessing of might, tror du? Ja. Ved ikke, hvad jeg ellers skulle gå op i. Jeg sidder også bare og laver fuld... fuld stener. Fuld stener mod over mine talents. Ja. Hvis man skal lave det om, så koster det bare det hvide ud af øjnene, gør det ikke?
Første gang du lavede det om, så kostede det 1 guld. Og så 5 guld, og så 10, og så 50, og så 100. Jeg tror det er sådan. Ja. Jeg tager den der Spirit Tab, den lyder god. Jeg venter lige, jeg er nok nødt til at læse lidt om det. Men jeg kan ikke forestille mig andet, at det er en poop plastik af mig. Så det betyder det helt store lige nu. Hvad var det vi skulle have nu? Vi skulle sælge, ja, min taske. Du skal lige have det der cloth. Der. Jeg har solgt. Du giver mig det der stof der, ja. Dyregården. Bem er, det kunne hygge dig lidt med det. Ja, det skal jeg i hvert fald. Eller en går lige her. Okay, I'm good to go. Jeg vil bare hen og aflevere den der fucking er det? Nå nej, så den der elite quest. Den der elite quest der, ja. Nå, nå, bro. Let's go, Bob. Ja. Jeg soler den. Gør det. Okay. Skal vise dig, hvordan en rigtig dwarf han. Ja, du får lov, du får lov at gøre det hele selv. Ja. Husk at optage det. Mener man, husk at optage det. Folk, de skal se, hvor badass jeg er. Vi har også allerede snart spillet i team. Okay. Ja. Ah, det ved jeg ikke. 46 minutter. Time flies, Bob. Det er her, vi skal få vores mount, når vi er 40. I det gear der. Eller jeg skal. Du skal jo ikke. Du skal. Nej. Jeg har bare freebie. Ja, du har fået bare free mount. Ja, det er dejligt. Jeg har også fortjent. Eller free. Du skal nok klare en lang quest. Solo elite quest. Hey, man kan købe en her. Hedder hun. Ja, held og lykke 20 sølv. What the fuck? Du er sølv for sådan noget lort. Bare tag, kom nu. Go, go. Nej. Okay, er du klar? Jeg prøv at se, han står deroppe, han har level 11 faktisk kun. Ja, rebuff, go. Hvordan kommer man derop? Hvad fanden? Hvor står han end, jeg kan ikke se ham? Står på toppen af det bjerg. Okay. Han skulle ikke komme derop. Jeg tror, der er sådan en sti her om bag huset. Ja. Hvor er stien? Ja. Fanden, jeg kan ikke se ham. Hvordan fanden kom du derop? Jeg er bare god. Okay. Jeg vil ikke få ham herinde i. Ja, om du skal... Nej, nej, det gider jeg ikke. Nej, så bliver jeg smadret ind. Du skal den her vej, ja. Bare gå. Ja, okay. Jamen. Ja, er du klar? Ja, jeg bor en lidt. Okay. Okay, jeg er ready. Ready? Ja. Jeg giver dig... Shield. Han Holy Nova eller Frost Nova der. Nu er det min tur til at få Aqua. Så du heal dig selv, hvis det er. Ja. Åh. Det gør jeg lige. Har du styr på dig selv, eller? Nej, ikke rigtigt. Jeg gør lidt den alder. Åh! Jeg healer dig. Jeg healer dig. Ja. Nice. Bang of Vagash. Ja, der er lige en mine heroppe, den bliver vist nødt til at suge. Ja. Der er ikke nogen chests eller noget spændende her. Nej. How are ya? Og en sølvmine. Jeg kan nogle nye bukser. Ja, jeg får en ny køllesmækker. Fuck, de er nasty, de har blevet sådan shorts. Eller er de bare grimme? Jeg vil ikke komme ned og kigge mig. Er du pedo i hjørnet eller? Det ser rimelig fucked up ud der i hvert fald. Det var sådan en ligner en, der er likely til at contract abekopper i hvert fald. At? De er fede dværge under benen. De er skinker der. Ja. Jeg tror, jeg skal lige tage den her. Okay, hvor skal vi så hen? Men vi skal faktisk tilbage til kronen. Fordi jeg kan samle min priest quest op. Nå, så... Jeg ved ikke, hvor du får din palle quest henne. Det ved jeg heller ikke. Oppe i byen, I guess. Vent, prøv lige vent.
tjekke noget. Ej, fuck det. Det er lige meget. Hvad er lige meget? Fordi jeg kan tage den nøjagtige samme quest i Stormwind, så er det lidt ligegyldigt. Okay. Så lad os bare gå videre til næste area. Jo, den bare op. Eller vi skal faktisk ikke til næste area, vi skal lige helt over øst på. Så videre der. Hvad er det, du sidder og glor på? Det var bare, hvad de sidder og snakket om. Gilden. Oh. Gilden. Gildos. Yes. Ja, Victor. Oh, der er noget, du ikke har exploret her. Jeg fik i hvert fald noget exploration. Det skulle alligevel være lidt bort. Okay. Fik du ikke det? Og der er også sgu en Malachite med her. Malachitos. Malachite. The Tundrid Hills. Ja. Jeg mener, er det ikke der, hvor der er sådan nogle Dark Iron Dwarfs, så der står over på den anden side? Men jeg ved ikke lige, hvilken eks... Det gør, at vi skal klare den quest også. Det er vanilla, der er der. Jo. Der er sådan en mine heroppe. Der er sådan en pej... Hvad fanden? Fuck, du er højt op. Ja. Den er der. Ramul! Okay, men du kan bare rende videre nu. Ja. Så kom... Det ligger der bare mist hjemme. Så kom... Så kom... Hvad du gør... Jeg har en eller anden teori om, jo længere tid det er, siden de er blevet minet, jo mere ore er der i dem. Men jeg ved ikke, om den holder i byretten, hvad siger du? Jeg ved sgu ikke. Det har jeg aldrig tænkt over. Allah, what the... Kom her. Babe, what the fuck? Hvor langt er du væk? Hvor skal du henne? Faldt. Har du været en mine med, at jeg blev lige lidt kubik i? Du er fucking langt væk. Thank you. Bare super mange miner her. Hver gang jeg tager en, så kan jeg se en ny. Man, jeg styrer mig lige, fordi ellers skal jeg tværs over det, og det gider ikke. Men jeg skal også alligevel sælge noget her. Oh. Witherstaff. Nøgelgygge. Og noget rabbit. Nice, og rabbit. Et trekantet hoved. 62. Der kom en eller anden fed dværv, der hoppede ned der. Du spiller ikke. Okay, what's happening, Barb? Jeg må lige sælge. Ja, det er jo. Hvor jeg er hernede. Vi kan bare videre bagefter nu. Altså mod... Der er et område, vi ikke har eksploreret her. Det er ikke lidt mærkeligt. Altså, jeg har et add-on, hvor jeg kan se hele mappet, så jeg er lidt ligeglad med det. Nå okay, men det er bare, er det ikke lidt underligt? Jo, men jeg er lidt ligeglad. Ja, men det kan jeg. Bare rende videre, hvis du er. Okay, der er flere vinter. Jeg ved ikke, hvad det er. Nå, men jeg er bare curious, hvorfor, om der er en quest derovre. Det er der ikke, det kan du se, at der ikke er noget. Der er ikke nogen quest, nej. Den næste quest er herovre, hvor vi var henne. Jeg bliver nødt til lige at byde min curiosity. Derovre har du været jo. Ja, men der er bagved, der er et sted, jeg ikke har exploret. Jeg skal fortælle dig, hvad det hedder om lidt. Jeg skal nok lige komme hen til dig bagefter. Så kan du finde ud af... Er der en grot eller sådan noget? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke, ikke lige helt derhen endnu. Hvad er der en rare derinde? Ja, det er en mulighed. Har chester gear plus 10 stamina plus 10, nej 10 intellect, 10 spirit, go. Men det er bind on pickup. Ja, så kan jeg bare tage den på og se den. Tag den på og se flot ud med den. Ja, lige præcis. Ja,
hedder Misty Pine Refuge. Har du fundet noget fedt derovre? Ja, det har jeg faktisk. Et lille hus her. Hvor der faktisk står en gul mand. Father Gavin, the Argent Dawn. En gul mand? Jamen, det er rigtigt. Han er Asian? Nej, ikke på den måde. Han er bare neutral. Han står der på se. Jamen, skulle du lige over at Jerk ham af, og så komme tilbage igen? Ja, nemlig. How did you know? Og en kår mine. Så der var lidt bonus. Best pal af EU. Det var i hvert fald en ordentlig lang gåtur. Ja, ja. Gør anything for en cup of mine. Næsten. Ja. Skal der så være en ribbonsmith eller en armorsmith? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg er nok nødt til at læse mig lidt til, hvad der er smartest, tror du kan. Jo. Og det samme med mine talents. Det kan du gå ind og kigge, hvis du keder dig. Hvad jeg skal gå op i til red. Du må da sgu selv finde ud af. Hvad med din egen så? Jamen, jeg er rimelig keen på, hvad jeg gerne vil have. Du skal være Shadow Arne. Fordi jeg er faktisk meget independent, hvis jeg selv skal sige det. Fordi der er mange af de der talent points, jeg synes, der er fucking nederen. Ja, jeg tager bare det. Fanden. Ja, du er efter mig alligevel. Ja, jeg var lige curious på, hvad fanden der var herovre alligevel, når du sådan sidder og reklamerer med det. Ja. Men jeg tager bare det, jeg bedst kan lide at spille med. Jamen, det var fint. Jeg laver lige follow, og så ej, fuck it. Jo, gør jeg lige. Hvad laver du? Det sidder og tager min fede dunk. Jeg ryster så fed, jeg blev understående, mand. Jeg var 97,3. Så var du, det blev 3 kilo mere end mig. Ja. Jeg synes ikke engang, jeg prøver at have æderen på. Vi er over at lege med bams. Jeg har det faktisk med at tabe mig, når jeg er ude ved dig. Nå. Ikke fordi, at jeg synes, vi spiser godt og sådan noget. Men det er bare, at vi spiser kun sådan 2 gange om dagen eller sådan noget. Ja. Det er åbenbart nok. Og ude ved mor, der er der bare... Ja, der er, bare der er det bare 5 gange om dagen kage og pis og lort. Ja. Og hver gang man åbner køleskabet, så ligesom at være nede i rimmet. Ja. Der var så meget mad, ikke noget at æde det hele, før jeg smuttede herude. Jeg goblede det bare i mig. Man kan ikke høre det nu. Så det er mikrofra igen på en eller anden måde. Ja, nu kan man godt. Var der en vane mere, eller hvad? Ja. Can't help it. Men ja, på et tidspunkt, så bliver jeg nok træt af kover, og på et eller andet tidspunkt, så bliver det jo nok mere rare, de her vanes. Ja, men næste zone, der begynder tint og småt at komme frem. Ja, der er dem, der bliver gejl efter. Og så er rigtig heldig i en sølv. Så kan du lave bronze. Jamen, det er også fordi, du har rent faktisk brug for mig til dit enchanting. Brug sådan nogle rods. Nå, ja, det er sgu rigtigt. Du laver faktisk ting til enchanters. De der enchanter rods der. Lige præcis. Så det er vi kombier faktisk fucking godt sammen. Det er rent symbiose. Jeg havde ikke tænkt over det der. Åh, det kan man godt. Jeg kan huske, at jeg selv var enchanter, der var nærmest muligt at få fat i dem. Altså... Der var ikke rigtig noget business i det. Fordi der er så low pop, så folk smider ikke rigtig noget op, så du er nødt til selv at lave en blacksmith. Over til alt den viden, jeg har fået i det at spille, det var det, du gav mig dengang. Hvad mener du? Jamen, både hvordan man sætter ting op og... No. Hvordan man handler på AH og... Profession, alt sådan noget, der lærte du mig jo. Nå, det var da rart nok. Så kan det jo ikke være helt tjovligt, det er sådan. Du har da stadig en masse knowledge back of your mind omkring det her spil. Jamen, jeg skal lige sådan vågne op igen. Det er sådan dormant. Ja. I der, der startede, der går der overhovedet ikke nu, eller hvad? Ah, det er true. Ja. Men det er 100% det, og det er hyggeligt. Men det er også det, jeg savnede i det spil her, det var, at det var hyggeligt, og det ikke bare var farming. Jeg synes, det er lige præcis det, jeg misser. Jeg har det stadigvæk sådan, at jeg gider ikke gøre noget, hvis det ikke er fedt. Nej. Men du gider alligevel godt grind en eller anden faction. Ja, men der var faktisk, der var et mount. Der var sådan et mount, jeg ikke vildt godt gad at farme. Men jeg overgav det bare ikke. Så tænker jeg, fuck det, så gider jeg bare ikke. Altså, nej. Hvis det er kedeligt, så gider jeg ikke gøre det. Lige op ad en vane igen. Nej, men det er også, det var egentlig JJ, der sagde det i tiden foran. Jeg tror faktisk, du sagde, at du var lille også. Ja. Så sagde du, jeg gider kun, hvis det er sjovt. Jeg gider bare ikke spille noget, hvis jeg ikke hygger mig med det. Nej, lige præcis. Men på den anden side, så er der måske også bare nogle ting, der er meget, som det er sådan, altså, en accomplishment, man gerne vil have på overstået på nogen. Oh, 2 diamanter i et hug, hvad siger du så? Diamanter? Ja, Malachite og Shadow. Oh. Det
men det er sådan nogle, de fylder rimelig meget i min taske, og det er derfor, det er sådan lidt. Så jeg glæder mig til, at du kan lave bags. Ja, det gør jeg også, men det så skal jeg op i 50 i tailoring. Og lige nu er jeg 41, så. Jo, du skal også tage sammen. Det er bare, du lige fokuserer på det, selvom det måske kun stadigvæk er gul og grøn og sådan noget, indtil vi har nogle. Ja. I hvert fald fylde op med tasker på vores characters. Men jeg gemmer selvfølgelig alle de der diamanter, fordi man ved aldrig, om man skal bruge dem til profession. Jeg kan godt mærke herfra, der ved jeg ikke så meget mere om vores questing area. Fordi vi skal her nemlig heroppe, og det kan jeg ikke huske overhovedet, at man skal quest heroppe. Nej, du kan bare gå videre, jeg kan se det på mappet. Så det bliver spændende, hvorfor en quest der er her. Northgate Pass. Jeg kender faktisk ikke den her quest. Jeg mener derovre til højre, der. Jeg ved ikke, om det har været det lige fra helt tilbage, men der er der sådan nogle. Jeg questede jo her. Jeg havde lavet en anden Ali Dorf. Og der var sådan nogle, hvad de hedder, Dark Iron Dwarfs over til højre. Du kan godt se, det der store område, der ikke er eksploreret nede på den. Så der mener, der er en quest derovre. Med dem. Så skal du nok nogle af de der sorte dværge og rage racist. Okay. And how the fuck am I supposed? Jeg ønsker, at de kunne se, at jeg kunne se din skærm lige nu. Hvorfor? Fordi du er bare et helt andet sted lige med det. Du er sådan op i bjergene. Jeg vil suge lige en malachite igen. Eller ham parkour frem. Du er rig på malachite. Ja, det burde jeg hedde. Malachite. Hvornår får du Tiger's Eye? De er rimelig gode også her. Det ved jeg ikke. Men jeg kunne forestille mig, at det var den næste type vane. Dem skal du lave til at bruge våben og sådan noget. Så de ser shiny ud. Ja. Så er der noget med en eller anden pilot, der er missing eller sådan noget. Ja, jeg kan godt se det. Dog. Jeg kan se en quest også. Pilot Hammerfoot. Ja, det er også den eneste quest, jeg kan tage lige nu. Hvad så over til venstre, er der ikke noget? Til venstre? Det er derovre, han er det ikke? Ja, det er derovre, vi skal over og finde ham. Han tiger. Jeg har bare sådan fucking carpenter hammer. Den hedder faktisk carpenter, som er lidt lol. Okay. Du har en snedkerhammer. Ja. Den har god, en god klopper med, at du ser den i virkeligheden. Ja, den ser rimelig hæftig ud. Ja. Okay, Bob. Er det ikke noget med, han ligger her, og så kommer der en eller anden gully, når man tager hans korps eller sådan noget? Jeg ved ikke. Han ligger herovre. Ja. Men jeg mener, der kommer en eller anden gully, når han... Fuck, han er smadret jo. Ja. Get ready, Bob. Hvad har de gjort ved ham? Kommer en eller anden tiger. Hi tiger, bye tiger. Har du taget ham? Ja. Okay. Han kommer nu. Og der kommer en bjørn derop. Ja. Begynder at tage questen, så... Jeg har gjort. Okay. Prøv lidt. Jeg skal den der armor. Fuck. Den er to armor. Er den bedre? Ja, den er faktisk lidt bedre. Fem bedre. Nej. Nej, du tog bare hans fucking... Hans jakke, ham der lå der. Det er ham der døde lis, trøje du... Eller døde. Chest du tog. Det er døde lig. Det er dødt lig. Ja. Der er et par miner her, så er du advaret. Ja. Yeah. Oh, what the fuck? Kom. Jeg klopfede ham. Mangy Claw. Mingil Mom. Du har stadigvæk den der Find Treasure ting, har du ikke? Jo. Vi har faktisk ikke været døde endnu, det er ret godt klaret. Ja. Vi har været tæt på to gange eller sådan noget. Ja. Jeg skal lige se, når du hænger i luften. Prøv at se mine sko. Flotte. Fucking grimme. Jeg er ret vild med dine underben, jo. Det er min røv. Very sexy, ja. Den behårede røv. Ja. Se, nu kan du stå i luften. Så skal du da. Hvad, skal du lave billede af det, eller hvad? Nej, jeg skal bare lige rette mit kamera. Jeg kan tage skub, til det. Jeg tror faktisk over på mit hoved, der gør du op i det. Oh. Very rude. Og var det det? Eller får vi en ny quest her, tror du? Jeg ved det ikke. Okay. Det er første time, hvor jeg sådan Men jeg mener... der er lige en mine herovre. Går du bare den modsatte vej igen? Ja. Men du kan jo se, om han giver en ny. Jeg mener nemlig, der er de der Dark Iron Dwarfs. Ja. I den der anden palle, jeg spillede, det var da bare Vanilla, var det ikke det? Jeg ved ikke, om det var en eller anden senere Vanilla version 1 eller whatever.
ved ikke. I'm coming, Bob. I'm coming to get you, Barbara. Coming to get you. Kan du huske Barbara? Oh. Barbara the Sheep. Hvad var det for et spil? Det var et eller andet zombie-spil, var det ikke? Det er en film, er det ikke? Ja, du kan læse den der bog. Hvad står der i? Day one. Nå, det er hans, my tank is broken, bla bla bla. Hans journal. Ja, en ny quest. Får sgu en bedre hammer. Nej, han giver ikke noget efter det. Nå. Det var det. Nu fik jeg en ny hammer. Compact mallet. Vi går og lurer derovre. Hvor vil du lure henne? Så har du den der compact hammer. Ja. Hvad du vil lure, siger du? Jeg vil se, hvad der er derovre. Er du sikker på, at der ikke er flere quests? Hvorovre? Herovre til venstre. Det er her, vi kom fra. Ja, mappet. Ja, det er godt. Jo, men der er en quest mere. Hvor er den hen? Den er til højre for det her sted. Nå, okay, men så er det der. Så tror jeg da, jeg tænker. Nej. Når vi går ud, eller? Ja, okay. Nej. Kan du ikke have den med dig? Jo, men den er... Du har bare misset den indtil nu, jeg er på vej, eller? Jeg er på vej over til den lige nu. Nå, okay. Det er et andet sted, vi skal over. Nå, okay, det vidste du godt, eller? Det er helt yderste øst side af mappet. Ja, men jeg tænker, det er de der Dark Iron Dwarf. Mount... Ja, det er en eller anden base, vi skal op til nu. Men det er stadigvæk i den her zone. Ja. Det er den eneste quest, jeg kan se lige nu. Og så når vi kommer i Loch Modan, så kommer vi til at blive druknet i quest. Ja. Så skal jeg lige have listet alt det her lort her. Ja. Men jeg ved ikke, om det er, om vi skal pause, når vi kommer til Loch Modan. Tror ikke, vi skal det? Jo, nok en god idé. Loch Modan og... Modan. Fucking stor gris, mand. Oh, der er en treasure herovre. Nå, okay, jeg kiggede til højre, så er der bare 40 trucks også. Ja, så kan vi bare suge dem bagefter. Bagefter, vi skal have dem nu. Ja, det gør det. Nu. Ja, men du kan få den bagefter. Det er bare veins, mand. Bagefter veinsen, eller bagefter questen? Hvad? Efter vi har taget questen, eller hvad? Ja, men vi kan godt tage den nu her. Jeg skal tage lige questen først, og lige se hvad det er. Det kan godt være, det er nogle... Der er i hvert fald de der Dark Iron Asphalt. Det kan godt være, der er trucks først. Ready? Er questen ikke hernede et eller andet sted? Vi skal igennem den her lorte tunnel. Okay. Get through the gate. Bare sådan en ret lille hammer, du har. Ja, egentlig er det faktisk to hånd. Hvordan tager du våben på dem? Sæt. Giver ikke noget. Prøv igen. Prøv lige at tjekke, om jeg har rigtig keybinds. Det er standard. Nå, så sætter jeg mig ned. Jeg ved ikke, man kan sælge noget her. In the building. Er det her questen her, eller? Men det... Giv mig stop. Ja, ja, den er lige der. Fuck det. Det er ham der Shimmer Star, det gør. Nå, det er ham, vi skal aflevere den til. I get it. Take the cash Shimmer to Mountain Air Cat, or whatever the fuck that is. Talk to me. Hvis du skal sælge... Gå lige ind og kigge, om der kan det. Der er en eller anden venter. Okay, vi skal først til Loch Modan nu. Skal vi det? Ja. Jeg kan godt tænke mig at komme over og lure det der. Lure hvad? Hvad der er derovre. Du vil også have din chest der. Hvorovre? Der var tilbage, hvor vi kom fra. Okay, så lad os explore det. Ja. Going. Men der var desværre ikke nogen sælge Arne derinde. Nej. Det var lidt en skam, for jeg har kun én plads i mit inventory. Jeg har masser. Okay. Vil du have noget vand? Nej. Hvad? Du har en flade. Nej. Fuck det der mining, det fylder man, når du kører i. Nå, du vil gerne have den der chest, vil du ikke? Jo. Jeg er vores treasure man. Åh, bugger. Jeg kan ikke bruge det. Der er faktisk mange online. Sidst jeg spillede, da jeg spillede på hårdt siden, der var bare ingen online. Okay. Det er åbenbart, at alle folk er gået alliance, så. Ja, det er filthy alliance. Jeps. Filthy. Nej, ja. Det er hernede.
Der er en pimps battle, en, men det må åbenbart være, den her quest må være kommet til en senere patch, eller også så står der en quest et eller andet ude. Det kan du ikke se på mappet igennem det der quest. Jeg kan se alle quests med quest i. Okay, og der er ikke nogen? Eller jeg kan se alle, som vi er eligible for. Okay, og der er ikke nogen. Hvor er du henne? Lige nu er der no leave også, den her zone vi er i. Hvor er du henne? Go. Jeg er nede i den her truck camp. Okay, har du fundet den chest der? Ja, men der er 40 millioner trucks, der guarder den. Kommer til dig. Har du suget den eller? Nej, der er mange trucks, der guarder den. Men vil du explore det der, jeg kan godt se, at der er en hytte derovre. Ja. Om på den anden side, den der Ice Lake. Åh, det er der, den er. Ja, men jeg kunne bare putte nogle af de her goldier. Det er også nogle, der er i vejen på din chest. Jeg puller bare fra den anden side. Oh, what the fuck? Hvad så? Han gør bare lidt nasser med. Det er jo sådan en wanker. Det du gør. Jamen, jeg går i fucking cloth. Du går i plate eller mail gear. Ja, rigtige mænd, de går i mail. Ikke mob mig. Hvor er du henne? Skulle du ikke have den chest der? Jamen, jeg prøver at komme over til dig, mand. Prøv lige fucking chill. Du kan da bare pull, go. Jamen, jeg skal lige have en god angle. Angle? For dobbelt pull, told you. Ja. Det suger lige chest. Gør det. Nej. Hvad er så, lad os gå. Du må gerne. Jeg ved, du får halvfed af din chest. Ja, halvfed. Ja, jeg får ham der, han er klodt, jo. Jeg får half fat. Ja, have fun. Jeg kunne lige over explore det der, men jeg ser ud til, at der ikke er nogen quest over, nej. Det kan jo være, at vi bliver sendt den her vej. Nej, men det kan faktisk godt være, at han er en rare. Altså, at han ikke er en del af en quest, men han bare er et rare mob i stedet for. Hvem? Ham der darker er en dude, du snakker om. Nå, nej, men der er mange af dem hårde. Ja. Det var der i hvert fald dengang. I render rundt ude foran den der cabin. Iron Bands compound. Nu er det exploret i hvert fald. Måske om at lure. Om at lure? Ja. Det er det hele ja, de er her. Jeg kan godt se det. De er level 9 og sådan noget. Men det er fint, at nu har vi exploret der. Det var sådan set bare det. Vi har ingen quest for dem i hvert fald. Nej. Det kan være, vi skal... Der er lige en vane over kan... den. Jeg tror, vi skal måske tilbage her et tidspunkt, og så klare den. Okay, ja. Eller også er det noget... Det kan faktisk være, at det er noget Pala quest. Eller det skulle egentlig ikke undre. Det var derfor, jeg har fået den. Det kunne godt være sådan noget. Jo. Oh. Hvor skal vi lave HS bagefter? Bliver det i Lokodan eller? Ja, det tænker jeg. Godt så. What the fuck? Borsted. Ja, borsted. Det er sgu da fint Ulle Andersen, der kom der. Hvad så? Er du et rare mob? Ja, faktisk. Lige når du slår mig i hovedet. Ja. Det er sådan en rare trans mob, der findes her. Kom. Ja. Du er i hvert fald transbuk. Non-binær. Hvor er du hen nu? Jamen, nu skal vi til Lokmodaren, skal vi ikke? Jo. Er vi ikke done her? Jo. Indtil videre. Does anyone have a 14 slot to spare? Yeah, right. Og vi render bare rundt med det her skrald. 14 slot to spare? Ja, det er bare en spare. Først er sgu da sådan 20 g eller sådan noget. Ja, prøv at se, der ligger en eller anden gold i der. Jeg tror, der er noget med det, der er gørende. Prøv at se. Hvor er du hen? Det er nok en palaquist, så. Ja, det tænker jeg. Men det var et eller andet. Ja, det var fint nok. Nu har du i hvert fald exploret med. Jeg ved, at... Får man egentlig XP for at explore det, ikke engang lagt mærke? Jo, du får sådan 70. Du får faktisk ret meget. Okay. Men jeg ved, du skal ind i... Vi skal klare Shadowfang Keep på et tidspunkt. Jeg tror, det er din level 20 quest, faktisk. Nå, ja. Og man skal derinde og samle et eller andet lort. Kom du, Arne. Ja, men jeg har akro, i stedet nakker. Bare løb. Nej, de dropper lillen. Ja. Jeg får halvfed. Ja, det er fair nok. Jeg får halvfed af lillen. Ja, det gør du åbenbart. Ved at sige en løb. Jeg får faktisk helt fed af det. Ja, dejligt. Ah, okay. Lige den lyd der oveni. Det var fordi, Ja, det var bare fordi, og så, vi fiser bare til Lokmodaren, ikke nu? Jo. Og så laver vi det som HS. Jeg skal lige have smeltet 100... Ja, jeg skal også lige lave professions. Over. Har du noget lidt ind på dig? Nej. Ja. Yeah. You got what I got. I got what I thought. Fuck off, mate.
Jeg lige prøve at lave midterskilden på mig selv. Og der var lige en kår mere. Go. Copper. Copper horn i. Gik. Se kapere. Ej, det ser dumt ud. Hvad er det? Prøv lige vent. Vi har lavet midterskilningen. Flot. Ser det godt ud. Det allerbedste, det er, hvis du får klippet dit hår der midt på panden, det er bare konge. Så lige en tiger's eye. Oh, nice. Og det er en forkert vej, vi er gået, mand. Hvad skal vi sige? I er på vej op til den der skrællede pilot. Det kan vi jo ikke. Kan vi ikke bare gå den vej, eller? Nej, det kan vi ikke. Okay. Jeg går den der vej hernede. If you say so. Det gør jeg. Okay. I'm running, Bob. I'm running the crater. Off you go, you bastard. Off you go. Nu 100 på vej, kan du komme igennem der, eller? Ja. Yeah. Kan vi ikke bare komme igennem begge veje? Kom nu bare her. Nej, vi kan ikke fra begge. Jo, hvis du var i Wetlands, men det er nok lidt tidligere. Nå, det er Wetlands, det er den vej. Ja. Yeah. Okay, I get it. Det kunne være fristende for mig at tage det der, men det vil jeg selvfølgelig ikke gøre, det er klart. Hvad siger du? Nå, men ham der siger, at der er nogen, der vil have det der. Ja, det er han sådan en bank, så han sikkert have 4G for det eller sådan noget. For en ny spiller. Men fanden, det er lidt svinsk at tage det. Nej, men det siger heller ikke, han har ikke sagt det, det er bare noget, jeg finder på. Men det skulle ikke undre mig, fordi han sagde, anyone interested in, så troede jeg bare, det var giveaway. Det er jo bare sådan noget semi-trash. Men så kunne jeg se, at hans karakter, det var Butter Bank. Okay. Der er en, der prøver at lave en profit. Hvem fanden vil lave... Jeg kan tilbyde ham, hvad jeg har 15 søger. Hvem fanden vil købe det lort? Hvad? Hvem vil købe det skrald? Looks nice. Answering your question. En eller anden ulækker rogue. Ja, en eller anden ulækker rogue, som gerne vil have string. Me looks nice. Den ser nice ud. Ja, og så kommer den, så er du klar. 4G. Med hard bargain. 4G eller noget back alley 6 i real life. Bargain. Man kan selv vælge. Jeg gætter, han tager det sidste. Det er rart at være et sted, hvor det ikke er fyldt med sne. Okay, helt snow depressed. Det er sådan nice ud. Det er lækker natur. Det er beautiful. Kan man sælge noget der? Nej, vi skal lige tage nogle quests. Der er sådan en camp hernede, så skal vi op til byen. Okay. Hvad? Kan man, og man kan ikke, der er ikke nogen venter, eller? Ikke her, men vi skal lige gå lidt længere op mod nord, så kommer jeg til et sted, hvor vi kan tage flight path og sådan noget. Hvad? Vi er helt varme om hjertet, du tror, det her natur. De her statuer, dem, det er i hvert fald nogen. Jeg synes bare, det er lækkert at quest et sted, hvor det ikke er fyldt med sand og tørke og sådan noget. And dirt. And shit. Ja, det er bare hard questing area. Det er bare hvor var de quests der, hvor du står? Hvor mange har du? Ja, man får to her. Lige øjeblik, der er to quests, og den ene, det er en blacksmith. Og så får man to her, siger du. Ja, jeg har tre nu. Okay. Hvis du vil, så kan du, nu ved jeg ikke, hvor du rent hen. Men du kan jo rende ned og explore den game. Jeg kan bare share dem med dig. Hvor er du henne? Ja, lige nede, han er der. Jeg ved ikke, om du kan. Der er bag dig. Jeg kan bare give dem til dig. Skal du stå ved siden af, eller? Ja, jeg skal stå ved dig. Okay. Sådan, nu har du også de samme quests som mig. Okay. Jeg mener, prøv at komme her med hernede. Jeg mener, om du kan explore den gate hernede. Nu vil jeg alligevel være her. Er der en bjørn? Ja, fuck den. Okay, kan du finde ud af, hvilken vej du løber, din bjørn? Ja, lige foran dig, mand. Han bygger dig, du bjørnen. Ja. The bear. Prøv at se, der er en lefty lige der. En hvad, siger du? En lefty lige der. Lefty? Ja. Prøv at se, det der kryds over, der er en lefty. Nå, no, ja, true. Det er nok bare nærmere en dum skøj, er det ikke? Jo, faktisk. En average dum, så får der en farlig smule. Der er en spooter. Ja. Og man skal bruge en nøgle til at åbne det her. Ja, men kan man ikke explore det her? Kan man måske ikke. Åbenbart ikke. Well met. Jo, du går helt op til, fik du ikke, at du explorede? Hvis du går helt op til døren, så får du ikke explore. Oh, nice. Hvad nu? Vi er flag nu, jo. Ja, fuck det. Jeg tror, vi overlever. Griner nok blev flagt her, det var jo rimelig meget en bug, var det ikke? Nej, det er fordi, det talte som om vi gik over i området. Ja, true. Så vi var flagt. Fik vi XP for det egentlig? Det tror jeg ikke.
Ah, nej, men jeg kan bare huske, at det pisser mig lidt af, hvis jeg ikke får eksploderet det område, jeg har været i. Retreat! Hvad er cooldown på din Hammer of Justice? Er et minut. Et helt minut? Ja. Chill. Det er klart, ellers er det nok rimelig OP i PvP. Ja. Bare spam lock, eller stun lock. Ja. Så er det sådan en rogue med Pella skills. Ja, rimelig op ad bakke. Ja. Og han fader dem alligevel. Det var pænt af ham. Men sådan noget, det jeg synes, der er nederen ved allerede begynde at få gaver og sådan noget. Ja, det skal vi ikke. Vi skal ikke. Nej, over 100%. Vi skal være beinben. Gør 100%. Det er det eneste, hvor vi skal have folk med, det er, hvis vi skal klare en dungeon, jo. Ja, nemlig. Men jeg tænker, at nogle af dungeonen, den two-mander vi bare, så skal når vi er 10 levels over. Ja, 100. Det er også kun, hvis kan du også få alt cloth og sådan. Der kommer en her, en traveling merchant. Det er også kun, hvis vi kan få en gruppe. Ja, nemlig. Yep, you can sell now, dude. Traveling merchant. Han sælger brød. Han sælger frisk bagt brød. Brød. Vil du godt have en brød? En brød. En brød. To brød. Er du en ordentlig? Der findes der ikke noget flertal ord for brød, gør det? For det samme. Et brød, to brød, ja. Hov, fly. Det er ikke brød, og... Lægger du brød op. Du skal ikke lægge mere brød op. Du skal ikke gøre det der, og... Jeg så kan vi flyve til Iron Forge herfra. Ja, yes, nemlig. Og det kunne vi nemlig ikke, hvis vi ikke havde pillet ved Iron Forge eller sådan. Det der sådan noller. Eller, sådan er det. Stout to counter, eller... Hvad er det for? Så tager jeg to quests, så... Ja, det gør jeg også, men en af dem er fucking level 15, men jeg tager den bare for at have den. Ja, jeg tager den bare. Fordi vi skal alligevel quest her til level 20 eller sådan noget. Ja. Okay, og det var bare det. Er det en episode, den stopper nej, her? Nej, der er to mere quests, vi kan tage. Okay. Jeg skal nemlig... Jeg kan egentlig bare dele dem med dig. Nej, ja. Jeg gør lige det her til mit home. Ja, her, jeg deler den der med dig. Nej, du kan også bare gå ned og tage den. Den er lige dernede. Er der en, eller? Og så er der en mere, eller? Ja, så er der en mere i en anden bygning. Er der en anden player? En anden priest? Nå. Vasco. Er du galt på ham? Oh, han er sygt gear, jo. Har han det? Ja. Hvad skal det sige? Han er blevet boostet, det er, hvad jeg skal sige. Okay. Filthy booster. Tabasco er altså også level 7. Ja. Bare grøn lort. Det er fucking godt gear. Jeg tænker, vi skal ind og lave SFK run, så du kan få den der, alt det cloth derinde. Hvad er han hedder, sidste boss i SFK? Arugal. Han drømmer en syg kappe jo, eller? Jeg har jo en tailoring, halløj med her med recipes. Red woolen bag og alt muligt. Oh, nice. Og greener adept rope. Også en mining trainer hernede. Ja. Jeg synes, hvor mange quests har du nu? Jeg tog lige en mere, men jeg kan lige dele den med dig. Ja, tak. Jeg har 4, jeg har 5, 6 har jeg. Du skal selv gå ned og tage den. Hvor er du henne? Ja. Der hvor du står, eller? Ja. Okay, det gør jeg lige. Inde i det bo hernede. Du går hen til ham, taileren, han har nogle recipes. Okay. Hvis du er interesseret. Det går du ud fra, at du bare, vil du ikke have recipes? Ja, skal du bare have alle mining recipes, skal du ikke det? Jo. Hvad fanden er jeg? Jeg kan ikke se ham der. Nå, der er han. Der kratter med dyr, de der recipes til ham. Det er ikke rådigt til. Er du ikke rådigt til? De der recipes der. Oh. Nå. Nej, men det, ja, du kan bare stoppe episoden her, men ellers kan vi bare lige tømme inventory. Ja. Først skal du ikke lave noget til. Jo, jeg skal bare lave nogle professions og sådan lidt. Det er sådan lidt boring at glo på, sikkert. Ja, det ved jeg ikke om det er. Du kan da godt prøve. Selvom... Er der ikke sådan en smelte tings der i byen? Jo, en ovn, eller hvad det hedder, furnace. Ja, nemlig. Det burde der da være. Requires forge. Hvordan er der en forge? Men nu undrer mig nemlig ikke, der var en her ved. Jeg fucker lige til Iron Forge. Nå, hvad der? Jeg skal bare lave professions. Nå. Så jeg tror ikke, der er en enchanting træner i den her by der. Okay. So...